Vejle satsede voldsomt fra kampens start. Her der spillede 3 minutter, og Kurt Bakholds lækre teknik giver tilbud til Henrik Ravn. 2 minutter senere får Sten Tykkersen muligheden for at tjene de 50.000 kroner, som topscorerprisen og det 25. mål giver. Men loppet får for meget en fart og ender bag mål. Brøndshøj søgte at dæmpe tempoet i håb om at komme ind i kampen. Det lykkedes i korte perioder, men ellers måtte københavnerne leve på kontrachancer som denne til Werner Eriksen. Efter 25 minutter spil er det fortsat 0-0. Henrik Ravn arbejder for Vejle. Kurt Bakholdt. På ny Henrik Ravn. Og Kim Mikuta vælter Julian Barnett. Dommer Alex Jacobsen er ikke i tvivl. Straffespark. Og forseelsen er jo også helt tydelig her. Nu er Herbert Sørensen skal sparke. Men målmand Claus Christensen har luret sin modstander af. Og se også her på gentagelsen, hvor tydeligt Vejle-spilleren markerer sine hensigter. En så kompromilløs offensiv som Vejles skal give blottelser af og til foran eget mål. Tilbud til Tommy Nielsen, men hvordan stod det i Hvidovre efter en halv time? Hvidovre AGF 0-1. Og så tæt er Sten Tykkersen på 1-0 og 50.000 kroner efter 31 minutter spil. Det blev i det hele taget en forrygende god fodboldkamp i et højt tempo med megen dramatik. Her får de 4 situationer, der fandt sted inden for bare 4 minutter. Først chancen til Henrik Ravn, som de lige så. Og efter dette hjørnespark på nye tilbud til Sten Tykkersen. Men Brøndshøjs målmand Claus Christensen sprejler både med held og dygtighed. Og pludselig brænder det hele så i banens modsatte ende. Kent Nielsen får hættet i mål, men der er dømt offside med manden i billedet her, Brøndshøjs Jan Hansen. Og minuttet efter gør Knud Herbert Sørensen sit private regnskab op efter det misbrugte straffespark, ved at hindre Tommy Nielsen i at bringe Brøndshøj på 1-0. Så er vi hoppet til anden halvleg, som i underholdning fortsat er på topplan, om end med Vejle totalt dominerende. Halvlegen er 2 minutter gammel. Sten Tykkersen til Julian Barnett. Men Vejles onde ånd Claus Christensen foreså igen udviklingen. De 7.000 tilskuere begyndte at tvivle på, om denne stilling skulle ændres. 22 minutter er gået. Troels Knudsen har afløst Henrik Ravn og serverer her et nyt 50.000 kroners tilbud for Sten Tykkersen. Men 7.000 tilskuere sukker på ny i skuffelse. Brøndshøj var meget sjældne gæster på den jyske halvdel efter pausen. Fighterviljen drev Vejlefolkene fremad, og selv et godt Brøndshøj-forsvar vil komme i vanskeligheder i den situation. Julian Barnett skaber panikken. Men den solide bakstige Markussen blokerer, da Claus Christensen endelig var på afveje. Og 7 minutter før tid mislykkes Brøndshøjs offside-taktik. Julian Barnett kan reelt bringe det danske mesterskab i hus, men Claus Christensen reagerer endnu en gang fornemt. Han yder en utrolig flot præstation i denne kamp. Og den 23-årige målmand kommer i fokus endnu en gang. Bakken Frank F. Petersen lægger for svagt tilbage. Claus Christensen styrter frem. Han kom for sent og begår straffespark, men dommer Alex Jacobsen er for en gang skyld langt væk fra begivenheden og dømmer målspark. Jeg så ikke begivenheden så tydeligt, at jeg var sikker på, at der var straffespark. Derfor fløjtede jeg ikke, lød hans forklaring. Og han har jo ikke slow motion som mulighed. En rent dejlig spillet fodboldkamp var nær endt med en udvisning til Brøndshøjs anfører Leif Sørensen. Ja, han er faktisk ved at gå selv efter dette frispark mod Julian Barnett. For inden var der dog fløjte for offside, og derfor slipper han med en advarsel. Dramatik savnedes altså ikke, men målene kom aldrig. 0-0 mellem Vejle og Brøndshøj.